lidt ud at rende rundt med en bold på hovedet for en søløve. Men det er faktisk sådan ude i naturen, der bruger de sten, blandt andet muslinger, til at ligge på snuden og til at lege med og balancere med. Så det er en helt naturlig adfærd. I kan se her, at vores træning den foregår sådan, at søløven får et tegn, og så udfører søløven så det, den bliver bedt om. Og når det er gjort rigtigt, så får den en lille fløjt. Det var en flot. Det var en smuk. Hvis søløven ikke gør det, der bliver bedt af den, så spørger søløven dyrepasseren så igen. Indtil at han får den adfærd, som han beder. Hvis ikke det sker, så må man måske lave en anden øvelse. Det er altså ikke sådan, at vores søløver, de bliver ikke skældt ud, hvis de laver noget forkert. De får en belønning. Det der er smart også i vores træning, nu kan vi se her, at vi prøver dyrepasseren at åbne munden på søløven. Og det er faktisk smart, så vi kan komme ind og kigge og se, om de måske har revet sig eller har dårlige tænder. Og hvis nu de skal have undersøgt et eller andet, de har måske en rift eller sådan noget, så er det nemt for dyrepasseren og dyrlægen at komme tæt nok på søløven, uden at søløven den behøver at blive bedøvet. Og her igen, der prøver han at røre øjnene. Og det er jo smart, hvis nu vores søløver har en lille rift på øjet for øjenbetændelse, så kan de altså få dryppet øjne, uden at skulle blive stresset, holdt fast eller bedøvet. Så kan vi simpelthen gøre det til en del af vores træning, og så synes søløven måske egentlig bare, at det er lidt sjovt, og så får den jo en belønning. Ja. Så vi kan mærke til, så er den søløve virkelig bygget til at leve i vand. Og læg mærke til, når den kommer op af vandet, hvor lidt den sprøjter. Hvis den altså gider. Her der er det for eksempel dyrepasseren beder den om at gøre noget, men den synes måske ikke lige helt, at det er det, den skal nu. Det gør den nu. Til gengæld så sprøjter den rigtig, rigtig meget, når den lander igen. Men det kender vi også fra os, når vi er i svømmehallen og laver en bombe eller noget. Men jeg synes, søløve, den er igen, det er meget karakteristisk brøl her for søløven. Og nu er det den næste tur. Jeg synes, søløve, den er virkelig skabt til at leve i vand. Den er simpelthen torpedo.